Hej med. Jeg vil lige vise jer, hvordan man laver en cuvette på grill. Det er på samme måde lidt i ovnen også, eller på panden. Jeg skal nok forklare jer alle valgmulighederne. Det her, det er en cuvette fra dansk fritgående kødkvæg. Det kan være en Angus, Hereford eller Limousinekvæg. Det er vigtigst en kødkvægsrace, og så går man op i form, farve, fedme, alder, race. Og det er det, der ligesom bliver lagt på øverste hylde, når du kommer ind i den pulje, og det er det, som kødbilen sælger. Den her, den er 13-24 måneder ved slagtning, og en cuvette, den sidder nede i bagbenet hernede. Den er lidt grovere, da jeg får tit spørgsmål om en culotte og en cuvette. Den er lidt smule grovere i bindevævet, så den skal laves lidt anderledes end culotten. På denne her, der går fiberne hele vejen igennem på den her majs, så derfor er det næsten ligegyldigt, hvordan du ridser det. Jeg ridser det som i tern, fordi tern er fedt på okse, det trækker sig sammen. I har måske oplevet før, at stegen gør sådan her, trækker sig helt sammen og skåler op, kan man sige. Så derfor ridser man altså lige fedten. Det er bare i flotte tern, så man kan få noget salt ned imellem og så ud på grillen med den. Det vigtigste er, når man laver her, både om det er grill, altså havde jeg skulle lave den på panden, så svitser man den godt af, og så vil jeg anbefale at langtidsstege den. På grillen herude, så vil jeg give den hård varme, så den er helt crispy udenpå, og så lidt indirekte 10 minutter i kvarter, til du når 50 grader kernetemperatur, og så hvile 15 minutter. Nu er det ved at starte med at salte den, og så smider vi den over på grillen. Og den er helt pudset af her nedenunder, som I kan se, og det er det altid, når det er varer fra kødbilen. Så, det første vi gør her, det er at give det direkte over kulene her, så vi laver en god sprød kant på. Det er super godt. Jeg lægger det sådan her, så vi lige kan følge med. Nu har vi givet den rundt. Den er cirka på 8 minutter. Den har fået lidt på alle siderne nu her. Den er helt crispy udenpå. Men det betyder, at den er crispy her, men det er så høj varme, så er det kun i yderkanten, som er, den er altså flot udenpå og grå indeni. Vi har lukket al saft og kraft inden, men den er stadig grå indeni. Den skal have et kvarter 20 minutter ved indirekte varme. Jeg vil anbefale, at vi bruger et stegetermometer. Kommer op over 50 grader, helst ikke meget mere. 50, 51, 52. Når den når der, så gerne i det her tilfælde putter jeg det varmeskabet nedunder, hvor du har 30-40 grader. Du kan også godt lægge den på et skærebræt og lægge et viskestykke over. Så har cuvetten fået 8-10 minutter skrællet af med hård varme, hvorefter vi har givet den indirekte på grillen i kvarter, og så har vi hvilet i faktisk 20 minutter den her gang. Nu vil jeg prøve at skære, så I kan se, hvordan det er blevet med hviletiden. Kan I se? Helt rosa. Det her, det er godt nok et flot resultat.